lidt længere ind, lidt længere ind. Stop der, så vender du vejen herover mod. Hele kroppen herover imod, ja. Kig op, for det der, det er solen skinner. Øj, mand, ja. Puh, ja. Åh, hvad søren er det? Og så strikker du. Og så sker der noget. Og så fryser du. Øj, stop der.